Hej og hjertelig velkommen til afsnit nummer 5, må vi være på. Vi har endelig fået lavet nogle handler. Vi er kommet godt i gang med forårssæsonen og begynder så småt at kunne se en ende på sæsonen. Siden vi gik på vinterpause, så har jeg spillet 4 ligakampe. Alle 4 har jeg vundet. 1-0 over Aarhus Fremad, 4-0 over Brabrand, og 3-0 over VSK Aarhus, og 2-1 over Middelfart. Vi har også fået hentet lidt ind. Vi har været ude at lege nogle spillere. Vi har leget en målmand, Nikolaj Vistisen fra Esbjerg. Måske ikke lige den bedste lejeaftale fik, men vi fik lejet en målmand. Oliver Olsen fra FC Midtjylland, højre bak. Virkelig en god højreback, vi har fået os her. 19 år. Så har vi hentet Nikolaj Madsen. Central midtbane. Også på en lejeaftale for FC Midtjylland. Klart vores bedste midtbanespiller nu. Jens Emil Fjensbo. 18 år. Central forsvar. Og så har vi hentet, det er vores sportsdirektør, der har hentet lidt ungdomsspillere. Philip Stostrup. Angriber, som er på B-holdet, og Thomas Rode, som også er på B-holdet, angriber. Og til sidst Mathias Bøje, som er venstreback, også på B-holdet. Nogen, der har lidt potentiale, så det er jo altid godt. Vi skal da spille den sidste kamp i den regulære sæson. Det bliver mod Dalum, der ligger nummer 8, og vi ligger pt. Nummer 1 i ligaen. Og det er jo super godt. Vi har 44 point. Vi er det anden bedste hold i hele anden division. Helsingør klarer sig rigtig godt i den anden gruppe, så jeg tror, de tager den ene oprykningsplads. Desværre. Jeg kan faktisk ikke huske, hvor mange der rykker op. Jeg prøver at se regler. Kun se for den indledende fase. Når det er Bet-ligaen, mange rykker ned. Det gør 3. Okay, så er det 3, der rykker op for indivisionen. Godt. Eller så kun en. Jeg ved ikke. Måske kun en, fordi der kommer noget strukturændring. Nå, det må vi se på. Det ser vi lige om lidt, når vi kommer over i den anden gruppe. Vi skal spille mod Dalum, som sagt. Vi skal lige se på truppen her. Central forsvar. Jeg kan Jesper Nielsen ind igen. Jeg har sparet det spiller her sidste kamp. Så igen til mine fjendsbo. Sådan der. Men Lopez, han er faktisk kommet rigtig godt i gang. 8 mål i 13 kampe. Det er jo fantastisk. Så han begynder at træde lidt i karakter nu. Og så har vi en del andre spillere, som lige nu er sådan lidt ud i periferien. Men god backup at have i truppen. Så lad os se, om vi ikke kan få en sejr mere. En sejr over Dalum her i den sidste kamp i den regulære sæson. Og så må vi se, om vi skal møde efter Dalum. Det var fint, at vi skulle møde Helsingør herinde for kort tid. Lad os få den kamp overstået hurtigt. Så vi kan få afgjort lidt i toppen her. Det er rigtig godt. Fint. Noget af det, jeg også bruger rigtig meget tid på, det er for eksempel under træning. Gå ind i individuel, den der, og så rose spilleren herindefra. Så når alle dem, der har for eksempel over 7 eller 8, eller hvad nu sætter grænsen til, jamen man får mig rost. Og det kan man sådan set gøre med ungdomsspillere. Og rose, jeg tror, jeg er 14. dag, så går jeg ind og roser alle de spillere, der har gjort det godt til træning. Om det så er både på ungdomshold, eller om det er på første hold eller B-hold. Men jo mere ros, jo bedre bliver spillerne også. Det er jeg ret overbevist om. Jeg tænker, hvis man nu skal tænke sådan helt logisk, som U19 spiller, som 16-årig ung knægt, at førsteholdstræneren går ned og roser ens udvikling, så må han blive mere motiveret til at udvikle sig. Det er sådan den holdning, jeg har. Godt.
så er vi snart ved at være der. Men Lopez, synes jeg, er en af vores bedste spillere lige pt. Mads Wang, han gør det også godt. Han har lavet 5 assist i den sæson. Det er sådan set okay. Nå, lad os se. Dalum. Kan vi slå dem? Sæt sig for stærkt på. Kom så. Tropper der. Sådan der. Så kører vi. Lad os få en sejr her. Det går lige stærkt nok til her. Sådan. Bæk Lammers nu er tæt på allerede her. Efter 7 minutter. Kom så. Dongsted. Madsen. Skal han frem. Bus Sørensen. Det er ikke godt nok, det her. Høsted. Ja. Ganske udmærket. Vi skal måske lige gøre det lidt bedre. Det sker ikke så meget. Ret kedelig kamp. Bæk Laursen. Kommer der. Nicolas Madsen. Sådan der. 1-0. Ganske fint. Det var tæt på. Ganske først. Lad os bare få fortsat. Lund. Ja, den bliver hættet ud. Det er fint. Apropos Lund. Lukas Lund fra Viborg kunne være mulighed som målmand. Jeg havde en Lukas. Magnus. Jeg kan faktisk ikke huske det. Kunne være mulighed der. Vi ses sådan. Fjernsbo og Madsen. Stille og roligt. Ja. Skal den frem med. Kom så. Frem med den. Kom der. Madsen. Bus Sørensen. Lækker. Ja. Vi kæmper der. Det er godt spillet. Bang. Lopez. Sådan der. 2-0. Jeg håber bare, vi kan fortsætte den her stil, men i den anden del af sæsonen. Så ser Mathias Andersen ind. Godt spare lidt spiller nu her. Rasmus Ingemann. Stedet for Lærgaard. Godt, de får brugt nogle af de andre spillere også. Hvis det er sådan godt taget. Sender langt frem. Op til Vang. Han var helt fri. Så er det bare afsted. Lopez med endnu. Kommer der. Udmærket spiller Vang. Udmærket. Klemen kom rundt om min spiller. Hvis det sådan har den heldigvis. Ser fornuftigt ud.
Ingemann, Buster Sørensen, Madsen, kasser frem med den. Lopez. Tæt på. Skal vi nu skifte den? Vi tager Emil Sand ind. I stedet for Lopez, så får han lige, han får lige sparet her sidst. Godt. Det ser fornuftigt ud. Olsen, Madsen. Olsen ligger nedover til Emil Sand. Får ikke rigtig fat i den. Madsen. Ah ja. Clement. Godt. Godt sparket væk. Kan så til ham. Til ham. Ja ja. 2-0. Over datum. Fantastisk. Fortsæt den gode steam her. Er det 9 kampe, nu er jeg oppe på? Tror jeg, det er. Ja, 9. Vinder 9. kampetræk. Det er godt. Det er rigtig godt. Men vi mister vores topplacering, desværre. Bliver nummer 3 nu. Nå. Okay, så vi skal med. Vi er tredje bedste hold lige nu. Der er kun én oprykker. Det er lige nu, ser du tilbage til Singør. Tror jeg også, det er mest plausibelt lige nu. Vi har Middelfart og Helsingør i to næste kampe. Det er faktisk to meget, meget vigtige kampe, vi kommer til at gå ind til her. Det kan være, vi skal have dem med i det her afsnit her. Det bliver næsten, at det bliver afgjort jo. Det kan blive afgjort. Godt. Jeg vender tilbage lige om et øjeblik med, Middelfart først, og så bagefter skal vi have Helsingør. Så er vi klar til kampen mod Middelfart. Jeg besluttede mig i mellemtiden, at Helsingør-kampen, den må jeg få næste gang. Fordi vi har også Jammerbugt FC, som ligger nummer 4. Så vi har faktisk 3 kampe i træk, der er oppe i toppen. Så jeg tænker, at Helsingør og Jammerbugt, det bliver 2 næste i næste afsnit. Så det må I vente med til næste gang. Tænker det, så har I lidt at glæde af det. Masvang har karantæne, så vi sætter Jeppe Mehl ind på højre bak, eller højre kant. Ellers synes jeg faktisk, resten ser okay ud. Vi har godt nok nogle spillere, der ikke er så god form lige nu, men det er der ikke så meget at gøre ved. Måske Ingemann ind, så for lærer går. Nej. Vi fortsætter. Det ser fint ud. Godt. Kom så. Der er ingen tvivl om de næste 3 kampe, de skal vindes, for vi... Altså, jo mere pres vi kan lægge op i toppen, jo bedre. Vi har altså Helsingør, vi skal indhente. Og det er et godt stykke foran os lige nu. Så... Lad os se, om vi ikke kan give 10 point foran. Det bliver svært. Det bliver rigtig svært. Der bliver Jaro. Han bliver skadet nu. Selv Mathias Andersen ind i stedet for. Det var ikke lige en del af planen. Kom så. Kom så. Der sker ikke meget i den her kamp. Mel med frisparket. Det var det største højdepunkt i første halvleg. Det må godt blive bedre. Det her var vel ikke godt nok i hvert fald. Vi skal op og vinde. Vi skal vinde de her kampe her.
simpelthen nødt til. Kom så, hjælp dem ind. Spiller videre til Madsen. Buster Sørensen. Lærgaard. Kom nu. Åh, det er skidt der, det er skidt, det er skidt, det er skidt. De skvætter rundt. Tak. Madsen. Mel. Frem med den. Lopez. Mel samler op. Buster Sørensen. Lagergaard. Skal ind over. Andersen. Så den der Jeppe Mel. Godt. Det er meget spændende det her. Det er meget, meget spændende. Godt vist det. Hvad gør vi? Hvor lang tid skal vi trække den her? Okay, Lars Østervig i stedet for Oliver Olsen, der var ved at være træt. Lopez ikke spiller særlig godt. Prøv at sætte Mads Stefansen ind, som angriber. Det bedste bud lige nu. Så ikke vi i militæren har gjort det så godt på det seneste. Der er Stefansen igen, han var lige ved at komme til. Bæk Larsen. Ligger den indover. Lærer går, samler op. Jesper Nielsen. Ikke til mere. Lærer går, kom så. Andersen. Bust Sørensen. Lærer går, kom så. Blev ikke til noget. Så går den forkerte vej, Åh, nej. Nu er kun 8 point efter Helsingør. Det er jo altid noget. Vi nærmer os. Nielsen. Stefansen. Brød ellers. Man skud. Det er skidt. Ja. Det sker ikke så meget endnu. Mel. Lægger den ind over. Bliver det ud til et hjørne. Kom så. Jesper Nielsen. Godt sparket. Stefansen Madsen. Andersen. Stefansen. Altså, vi har mange chancer. Det har vi. Godt taklet, Østervi. Fjendsbo sparker han væk. Kom så. Skal du fløjte os af? Få os 1-0 sejr. Kom nu. Fløjte af. For pokker dummer. Fløjte af. Ja, det er godt. Bare blive med at takle. Få tiden til at gå. Det skal da fløjtes, dummer. Sådan. 1-0 over middelfart. Fantastisk. Godt gået, mand. God sejr. Jeg har 6 uger til 3 måneder. Det er resten af sæsonen. Ew. Nå, det er da ikke så meget at gå med. Vi har stadig en række kampe, der skal vindes. Vi har Helsingør næste gang. Topholdet. De vandt 2-1 over Ringkøbing i sidste kamp. Dem skal vi slå. Vi skal slå dem. Det er... måske sæsonens vigtigste kamp. Det kan det blive i hvert fald.
Nå, vi må se, hvordan det går. Det her, det var vist det for nu. Og så vil jeg sige tak, fordi I så med. Næste afsnit, det bliver med Helsingør og Jammerbugt. Og så må vi se, om vi ikke kan hive to sejre land igen. Tusind tak, fordi I så med. Kan det godt.